Altså om bedre datadeling kan afhjælpe koordinationsproblemer, udfordringer som patient, som kroniker i sundhedsvæsenet, helt entydigt. Der er mange ting, hvor jeg oplever, at data leveret et sted, ting jeg har sagt et andet sted, det er jo ikke koordineret. Jeg skal selv koordinere mit behandlingsforløb, jeg skal selv følge med i alt, hvad der foregår. Jeg kunne rigtig, rigtig, rigtig godt tænke mig, at mine dagligt indsamlede data er tilgængelige for alle de behandlere, jeg møder. Jeg kunne godt tænke mig, at de behandlere, som jeg møder, har en chance for at gribe ind i det øjeblik, jeg har brug for det. Jeg behøver jo ikke at komme ind på diabetescenteret hele tiden. Jeg vil da bare have en opringning, eller en mail, eller en sms, eller et ping på blodsukkermåleapparatet. Kunne du ikke lige overveje, hvad nu hvis, rotere lidt mere, prøv lige at måle en ekstra gang. Det kunne da spare mig for ufattelig meget tid, og tilsvarende sundhedsvæsenet for rigtig, rigtig mange ressourcer, hvis jeg bare kunne få et ping, eller en mail, eller et svar nu og her, når jeg har brug for det, og slippe for at tage ind, eller hospitalet slipper for at se mig. Data bliver bedre og bedre udstillet. Altså via sundhed.dk, via min sundhedsplatform, kan jeg efterhånden få adgang til rigtig, rigtig meget. Men jeg savner stadigvæk den anden indgang. Hvor kan jeg gøre af mine data centralt i sundhedssystemet? Hvordan kan jeg berige de her data i forhold til min samlede behandling, og antagelig også i forhold til den forskning, der foregår? Når jeg går på Amazon, så kan jeg få meget, meget præcist at vide, jamen, den og den og den situation, der fik du de og de produkter, andre gjorde sådan her. Hvorfor kan jeg ikke få tilsvarende oplysninger knyttet til mit helbred? Og det er jo lidt frustrerende, for data er der. De findes, og der er jo masser af gode eksempler på sådan projekt for projekt, pilot for pilot rundt omkring i verden, på at det her kan lade sig gøre. Men vi mangler stadigvæk det store fælles projekt, hvor man egentlig siger, løfter værdien af alt det, der ligger i det danske sundhedsvæsen.